Ja, jeg vil lige prøve at vise, hvordan man kan sætte et dokument op i Mathematica og stadigvæk få side hoved og side fod med. Så vi kan starte med en overskrift, og så noget tekst og en formel. Det var bare betalt, hvis jeg lige tastede ind. Hvis man så går op i File, kan man gå ind i Printing Settings, og så sige headers og footers, og så får man den her menu frem, hvor man har mulighed for at sige, jamen hvad skal der være i headeren på venstre side og på højre side. Den prøver at vise det herop. Så hvis jeg for eksempel vil have på alle sider, der skal jeg stå mit navn, så kan jeg skrive Henrik Midtby her. Og det skal jeg så også gøre på den anden side. Og så skulle det gerne være sat op. Footer kan jeg så få sat noget sidetal i, hvis det er det, jeg har lyst til. Jeg kan vælge mellem forskellige ting herover. Page number. Hvis jeg nu lige går ind i center, så siger jeg page number. Så vil jeg gerne have side et eller andet ud af total pages. Det vil jeg så også gerne have sat ind her på left page. Sådan der. Og så under options kan jeg sætte forskellige ting. Blandt andet, hvad jeg skal have inkluderet på den første side. Der vil både have headeren og footeren med. Og ja. Sådan der. Ok. Så mangler jeg egentlig bare at eksportere det hele til PDF. Det kan jeg gøre ved at sige Save As, og så vælge PDF. Så gemme den som med side på fod. Og det er så meget nu. Det er lige at få åbnet filen. Det var her med side på fod. Og så har jeg fået sat mit navn ind op i sidehovedet, og nede i bunden står der nu side 1 af 1. Og det var vel det, vi egentlig gerne vil opnå med det. Så på sådan kan man, eller på den her måde kan man få sat sidehoved og sidefod på, og man kan få eksporteret filen til PDF.